Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi sammen med Nuffy Boyen, og vi starter simpelthen med at spille det her Sneaky Silencer mode, fordi jeg faktisk aldrig prøvet det. Først gang jeg prøvede, eller det var ude, det var i solo, og jeg havde spillet solo, og så ved jeg ikke om det har været der siden. Det går, hvad jeg har. Jeg har aldrig spillet det, så vi prøvede lidt game af det, men det var kun et game, fordi vi var ikke så stor fan af det. Så bagefter så blev det bare helt normalt games, som vi får nogle clips af. Men inden vi går i gang, så skal jeg lige se et par ting. Selvfølgelig kode køn ind i itemshoppen, så er jeg så bare super dejlig. Og så skal jeg også lige nævne, det har jeg gjort før, så nogle af jer er allerede joinet, men jeg har lavet en Discord, fordi der var stor efterspørgsel, for jeg fik lavet sådan en. Og den er sat op fint nu. Jeg har fået nogle mods, der har hjulpet mig med at sætte den op. Sådan alt virker som det skal, fordi jeg er en bot til det. Jeg forstår ikke så meget af det. Men det skulle gerne virke det hele nu. Så I kan join derinde, og så kan I sidde derinde og spille. Måske finde nogle spil med. Det kan også være, jeg kommer til at spille med nogen derinde på et tidspunkt. Det er ikke lige nu her, men det kan også, at jeg lige pludselig får lyst til at spille et spil, og det så bliver med nogle af jer. Nu må vi se. Ish. Men I kan i hvert fald dansk. Jeg er rigtig god til det lige nu. I kan i hvert fald joine den, og linket er nede i beskrivelsen. Og så må I selvfølgelig også godt lige subscribe og like og sådan nogle ting, hvis I ikke allerede har gjort det. Ish. Nu kommer videoen. Undskyld den lange intro. Ja. Hallo? Hallo? Oh, jeg røg lige. Yes, det er sådan, det er sådan en toget. Uff. Du er stadig også. Du er inde i lobbyen med mig nu. Okay. Ja, den er også fuld loading. Nu så jeg. Ja. Åh, det er fedt. Sneaky, sneaky. Igen, super dårlig for, for en YouTube-kanal, men... Det er rent nok. Ej, så galt er det vel heller ikke, tror jeg. Ej, der er nogen at se. Ej, det værste er, når man i Minecraft, når man er nede i grotter. Ja, ja, så kan man ikke se en skid. Nope. Åh, hold da op. Oh ja, det minder om dengang, der var sådan... Ja, zombie, hvor der var tog over det hele. Ja, men det var sådan en lille skær, var det ikke det? Jo, det er vist rigtig nok. Okay, hvor skal vi lande? Jeg kan ikke se en fucking blæ her. Man kan også se lavaen og meteoren, der bare skinner. Ja. Skjold kommer til at være fucker vigtigt her. Ja, true. Der er ingen shotguns, så man skal have SMG. Ja. Silent shotgun, det vil også være... Ja, det vil være ligegyldigt, fordi du er alligevel i hovedet på folk. Ja, det er rigtigt. Ja, skub, ja, det er rigtigt, simpelthen ikke ting med. Det er bare kortet, man går efter. Ja, det er faktisk. Det er det kæmpe blæ, faktisk. Det er meget tåget, ikke? Altså, det er lige en tand for tåget. Ja, lige lidt. Kan vi skrue ned for tåget? Det er fedt nok, at det er anderledes, men... Det er lige overkanten, ja. Lige skrue lidt for meget op. Jeg kunne ikke engang se, at du havde bygget en rampe der. Jeg gik bare forbi den. Og hun er rift over på dørbøkker. Og klar på, at jeg lige noscope hinanden i luft. Dang it. Altså, det er jo ikke fordi, vi bare har... ...vil fedtspille den fuldstændig. Nej, overhovedet ikke. Man kan bare ikke se folk. Vi kan bare ikke se nogen. Jeg tager riften. Jeg har sikkert løbet en sådan, lige ved siden af jer, så jeg bare kunne se ham. Ja. Der på, vi lige spotter en lama eller. Åh. Det er flot og penge den. Hov, jeg kan se en chest deroppe. Ja, den kan jeg også se. De skinner også igennem. Ja. 30 mennesker tilbage. Wait, er dig, der skal kaste den? Mm, okay. Lige, ja. Okay. Ej, nu kan jeg jo slet ikke se noget. Nej, men så meget gør den heller ikke, vel? Fordi man kan ikke se en skide forvejen. Nej, men du kan overhovedet ikke se noget. Okay. Du kan ikke se noget som helst. Den er grå udenpå, så går du ind i den sådan bare helt vildt. Ja. Det er personerne, man kan se. Okay. Er det ikke smukt? Nej, jeg kan ikke smukt. Wait a minute. Oh, der er en deroppe! Hvor er det her? Han er skide. Åh, det er her. Bananen, jeg sidder ind i smoken. Hvad er ovenpå dig? Jeg sidder fast ned i smoken, jeg kan ikke finde ud af. Han er heavy. En low. Et no skin. En nok. En død. Super. Nice. En headshot, au. Åh, chok jeg fik, mand. Så smoker han jo bare. Jeg kan ikke en blæ. Det er mig, jeg smoker. Tror jeg er ude her, ja. Jeg smukker dem. Hvor fanden bliver jeg skudt fra nu? Ingen idé over det hele. Og han har 1 HP. Han er knocked. En på mig her. Ja. Den kom ud herfra. Jeg har smukket helt lortet af. Oh, jeg stormen! What? Ja, den kom. Okay, lige i høj ground den der. Ja, jeg er nødt til lige at smutte her.
Okay, super. Jeg virker ikke langt nok. Hvad skal det der? Jeg har ikke langt nok til at vi er bare helt derude. Oh. Fuck, der er den svær. Lad dig være. Hvor mange traps havde du i? Jeg havde de der. Hvad er det, han? Ja, men han sidder derop. Åh, oh, kønne, kom så! Let's go! Oh, jeg ved ikke, hvad der sker, så jeg kan ikke se noget som helst. Ej, det kunne være fedt, hvis der var sådan en emote, hvor man holder sig for øjnene. Det er sådan... Oh, yeah, I see you. Og så er det helt normalt, det er nok lidt bedre. Spørgsmål. Ændrede vi det til duos? Nej. Jeg ændrede ikke noget. Jeg trykkede bare ready. Det er selvfølgelig uheldigt. Men du tog ikke de der nades, vi gjorde? Nope. Jeg kunne bare lige holde nogle næste måde. Åh, den er nok. Er nok. Jeg lige kommer ind med last hit. Jeg kan godt lige gå op og far, ikke? Det kunne vi godt, ja. Og der er jeg lidt en grønt. Ah, det er selvfølgelig uheldigt. Nå, skal vi bare tage ham med? Ja, ja, det gør jeg. Han bliver stinket lidt. Og den anden er der low. De er begge to low her. Han er faldet ned. Han er ja, jeg er så fast. Han. Han har en ramt 110 derovre. Han stod meget stille. Det skulle jeg måske ramme i hovedet, men det var ret langt skud. I stedet, der sad nogen lige nede under ham. Ja, ja. Det er en teammate ham der. Hvorfor? Så skal han hen. Ja, han er hen. Han er skrøjt alle. Nice. Eat it. Det kan det godt være. Jeg har en 70 skjold lige nede under mig. Oh, der, han har en 70 skjold den ene. Ja, han er en anden også. Han er også ham. Hvad er den? Han er under mig. Kom ikke her. Han er stadig skjold igen, ham der. Oh shit, der er en inden for mig. Oh, fuck. Ham er, han er stadig low. Hvordan er han ikke død? Hvordan er du ikke død, mate? Hvordan er du ikke død? Nej, hvordan han ikke ud, ham er? Er der nogen hernede? Åh, han er tagget. Okay. Jeg lukker at se ham, altså. Okay. Ja, to mand på. Du har to forskellige hold, okay. Ja, der er nogle robots, så det er lige meget. Ja, et par hold. Og en robot. Åh, han ved, du er der. Ja, jeg ved bare ikke hvor. Så jeg kan reload. Kønne, hvad er det her? Jeg ved ikke, hvordan I har set dig. Er du turde du? Hvad er det her spil ved, simpelthen? Det er blevet et stort hide and seek game, jo. Ja. Yeah. Og du kan ikke engang bruge de her, fordi så ved I, hvor jeg er. Det kan godt være, det ikke bliver her. Sneaky, sneaky, sneaky. Ui. Nades, måske. Er to, er der ikke? Det kan være for højt op til nu. Så kom. Så kom. Yeet. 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 Oh, another one. Oh, fuck. Ej, det har været... Det havde været dumt at stå måden at gå ud på det der. Har du heller ikke været død af en, mand. Så kom, så kom. Og så en der. Ej. Kræftet en, hvad jeg trukken med. Du har bare gjort så godt et stykke arbejde. Ja, det er rigtigt. Det synes jeg også var. Det ville fandme være ærligt, hvis det gik til spil. Det er så højere for dig, men du vil ikke høre. Ah! Ja, det kunne jeg ikke høre en skid af. Power. Det havde de. Okay. Nej. Så fight mig som en mand. Ej, det er dørkeren. Ui. Nej, robot. Ej, jeg kommer robotten nu også. Det er sikkert dem for shift, der er så helt egen meget. Et. Ui.
I'm a different kind of G. Nej, det bliver den der. Hvad hedder den? Det bliver ligesom traileren der, hvor han sidder herinde. Hey! Nej! Det er altså noget, mennesker! Det er noget af en redningsmission, du er på, det må jeg sige. Prøv at høre, jeg har aldrig spillet så lækkert her. Nej. Det har jeg ikke. Det har jeg ikke fundet i tid. En stopper, hej gør. Har det lige over det. Jeg har hundet på os. Hvad fanden sker der? Der er en, har ikke noget liv, men jeg har følt lidt mat. Den ene er hvid. Ja, det er de begge to, tror jeg. Jeg tog skolder fra dem begge to. Der kommer robot også. Og det er godt skud. Ja. Hey. Jeg har gjort det hele mit liv. Slik af. Ind i strøm. Tingen der. Væk fra robotten. Hop, hele tiden op. Skal den ikke ramme. Det er den mest stressful game. Jeg har også vendt min stairs. Det er selvfølgelig heldigt. Bare ind i rift. Ja, ja! Og så bare mod Lou, eller mod Lazen. Væk. Og det er bag os. Okay, super. Lige på os. Der er en lige med mig. Okay, jeg banderer lige hurtigt på 5. Okay. Jeg føler ikke nat. Fuck, jeg kan nat. Okay, overlever lige, så har han kommet. Jeg faldt ned med det. Oh my god, jeg kan matche ham. Han kommer bare først. Luffy, du er... Luffy. Fucking help, mate. Det er... Ja, hold da, det er bort her rundt. Eller, jeg gør ikke engang, jeg mistede bare... Jeg kan match. Der er lige noget våben her. Giv mig lige noget godt her. Der er flere. Fuck, det er oppe. Nu. Der er nogle ministøtter. Jamen, der er nogle lige over os. Ja. Det er vi klart for. Han er skaldet. Jamen, han AK, godt. Den rammer jo ingenting. Mate, hvis I vidste, hvad jeg havde været ude for, så havde I lavet mig. Ja, jeg har ikke med. Der er ikke rigtig noget at gøre nu. Hvor fanden vil du pusse dig? Ej, det fortjente du bedre, den der, men altså, jeg havde en AK. Couldn't let my story be told. Yes, I will tell your story nu. You don't worry. Ej, det er så heldigt, at jeg lige dør 3 gange. Fuck, du var en fed game. Ja. Kan du snipe? Han rammer 110. Jeg rammer den ene. Okay, super. Han har ramt 50, eller 51, han der lige nu. Han er nok. Nice. Jeg stiller bare lidt smart. Jeg har ham der for før. Ham der ramte. Au. Og nu gør jeg også lidt. Det er dejligt. Følelse er brugbar. Super. Jeg har kun at skyde på den her måde nu. Det er for mig, det her. Det var super. Lad os også lige skyde sammen. Den har 1 HP på botten. 25 HP. Nej. Ej, Demi! Jamen, jeg er heroin! Jeg fik skadet den cirka 700, og så det sidste skud var mange 25. Der får jeg lige 10 missiler i hovedet, så det er super. Skal du have ind på lampen? Nej, 1 HP. Hvor er han? Er han stadig inde nu? Ja. Du har 1 HP. Hvad fanden er han? Et eller andet sted, der er gået. What? How? Sway? Hvor har du fået en combat fra, hva? Den lagde lige der. Den skulle jeg lige tage, inden jeg skulle fight ham. Ikke skyde. Det kan være, jeg kommer og tager robotten, og det sæt. Nej, det kan ikke nu. Forhåbentlig er de også gode sammen. Nope. Han er ramt på 600. Han er nok 600? Ja, nokket. I døde begge to. Men robotten er ikke død på hende. Måske man egentlig bare skulle lade den være med meget lidt hul. Det kunne man jo selvfølgelig også gøre. Jeg fik den begge to, kan jeg lære det.
I have found a chest. Nice one. Der er minis. Jeg går i den her selfie shotgun. Hvad? Jeg går i den her robot og selfie shotgun. I think it's very clever idea. Lucky, lucky. Ja, de har chokflasher nu, så de har nok lige mere liv. Det er så rigtig, rigtig god dejlig løb. Sådan. Så godt. Okay. Okay, ja. Det var dem der faktisk før. Den ene, den er gulske. Han dør også. Åh, oh my god, så det er... Og den døde stormen. Fuck, hvor ærgerligt. Ah, det er heldigt. Jeg spiller som to personer i det her game nu, okay? Hvad? Jeg er to personer i det her game. Du er simpelthen en fugleskrammer. Ja. Endnu større fugleskrammer. Wow. Jeg har samme pinkage på som dig. Det er nice. Jeg tager alle felter. Jeg tager alle felter. Jeg vil ældre i de fatale... Ej, fuck. Vi går... Oh boy. Double kill. Hvis han peaker igen. Ramt den ene her. Oh, han er over. Han er nok. Han er død. Super. Det. Det er sådan noget i det spil her, som jeg ikke bliver træt af at bruge. Nej. For tænk, det var sådan noget, man whiner over i sidste sæson. Det var RPG'er. Ja, ja. Nu? Nej, det er helt fint nu. Nu er der ingen problemer med dem her. Jeg tror også, det er fordi, jeg gjorde det sådan. Så lad I være med at brokke jer, så tager vi robotterne tilbage. alt hvad vi siger, det er sådan. Okay, fint. Stå derinde. Prøvede ikke over. Ja, det er lidt spøjst. Jeg kan ikke se, vi kan have ved droppet nu. Åben droppet. Han har ramt 150, han åbner droppet. Lyserøg det, eller? Nej, det var det ikke, man. Jeg er klar på, at det ikke gør noget sjovt her. Nej, jeg gør noget. Jeg snakker self-destruct. Jeg self-destruct ham bare lige der. Åbenbart. Hvor er det kampen, der åbner det? What the heck? Jeg vil bare ud af kantsbygningerne med self-destruct. Det gør den jo ikke engang. Det er dumt, det tænker jeg ikke over. Der er nok en over nordøst, langt væk. Nice. Peaked robotten med en deagle. Jeg tror, det var robotten, han peaked med en deagle. Det var måske lidt rundt gør. RPG. Måske på afstand også. Jeg prøver lige at se, om jeg kan nå på den der chop igen. Ja, bare gør det. Bare for det sidste her. Det er ikke meget, men det er lidt smule. Oh shit, den kan være det. Lidt, tror jeg. Der er stadig en ved os. Jamen, jeg er flot. Okay, au! Jeg ville bare læse det. Kom on, gang. Der er ikke meget liv. Jeg får komme ud af her. Fik en her. Sindssygt indtil. Jeg klæder match. Ja, jeg klæder match. Der er to tilbage. De er hernede væk, så. De er mod hinanden. Er de uden for stormen? Ja, den ene, han løber lige der, til den sidste. Åh, oh, shit, jeg løber lige. Okay, bare gå. Er det her? Nice! Jesus Christ, man. Åh, det er de plays, jeg laver. Det er en gang med vildt. Hæft! Blækket ham den ene. Jeg får det svar hele vejen op på, mand. Nice. Jeg havde 6 impulses i de final circles. Ja, det er ikke gode at have.
Jeg kan godt mærke, at jeg skal sådan lykke til dig hver gang. Ja. Og så havde jeg ikke match til sidst. Og så havde jeg en pump, så jeg kunne ikke skyde på afstand. Eller det kunne jeg godt, men det giver ingen damage overhovedet. Nå, nej.